komplet og fuldstændig latterliggørelse for en underskov i Gaffene. Men deres Facebook-side brugte de enhver mulighed for at håne over Skanderup Efterskole. Men historien stopper slet ikke der. I Facebook-siden lå en hemmelighed. Dobbeltstandarder fra Lunderskov, eller et meget dybere mysterium. Vi nærmer os Lunderskov. Jeg kan bekræfte, at der er ikke nogen vest her. Jeg tror, det er noget. Øst for Lunderskov kommer den 9. september 2017.